dine fine tatoveringer, så betyder du ikke, at man er en rod. Selv jeg går i operen og ser Andrea Bocelli. Ja, der mødte jeg faktisk en, der stod og kloede på mig og tænkte, hvad fuck laver du her? Jamen, jeg elsker opera, altså. Jeg er bare ligesom alle andre. Det er bare min kunst og min måde at vise det på. Mit navn, det er Daniel. Jeg er 26 år, og jeg er tatovør. Tatoveringer, det er for alle. Og det er en kunstform, som alle kan bære. Jeg har tatoveret folk på 60+, jeg har tatoveret politimænd, jeg har tatoveret psykologer. Det er alle. Vi er slet ikke så farlige, som vi ser ud. Det er bare nål og blik, der er blevet sat i huden på os, som gør, at vi har en anden måde at udstråle vores udseende på. Jeg er tatoveret i 5 år, og jeg startede i Bad Boys, så blev det til Brothers by Ink, og nu er det så Nordic Art. Der var penge, der var biler, der var damer, og så blev man forbindet af det. Og så efterfølgende har man så lært, at der er sgu en større kunstform i det. Det lyder måske lidt dårligt at sige, at det var rundt af biler og damer, man startede, ikke? Lige nu der er jeg i gang med at lægge lidt af den nye struktur ind i, som der ligger inde i pelsen og i selve snuden her. Hvor efterfølgende jeg skal ind og lave nogle af de små mørke lag, der fader ud. Min egen idé er mig derhjemme, når jeg sidder og hører klassisk musik og finder inspiration fra andre artister og kunstværker, som ligesom gør, at jeg sammensætter de her ting i collagekunsten. Mine tatoveringer, de er meget realistiske og abstrakte. Jeg kan godt lide, at jeg kommer ind og får kredset lidt ekstra om tekstur og detaljer, og der kommer det her lidt rustikke i det også. Det er jo en livsstil. Det er mit, hvis man siger, jeg ved ikke, om det lyder dramatisk, men mit livsværk, jeg ligesom ligger ned på folk. Så det er en meget stor ting for mig. Men når man ser en, der er tatoveret i ansigtet, jeg kan selv blive skræmt i gang med, når jeg ser en, der er fuldt tatoveret i hele skærmen, og for eksempel også har fået tatoveret øjne og sort. Så tager jeg også lige et skridt tilbage og tænker, okay, hvem er du, og hvilken rod er du? Der er selvfølgelig en vis kaliber af folk, som har et andet tilgang til miljøet ved, at de har synlige tatoveringer, men det er ikke det, der gør det. Altså, jeg sidder og spiller klassisk klaver derhjemme, når jeg keder mig. Altså. Først når folk har fordomme, eller de begynder ligesom at have en tilgang til det, så uddybe, hvad det er, eller uddybe historien bag de tusser, du har, og hvorfor du har dem. Men der er jo ikke nogen forskel på os, bare fordi vi har tatoveringer frem for alle andre. Det er bare med udseendet, det er ikke noget andet.